Biorevy præsenterer Miljøskadebiolog. Jeg spiser aldrig pepperoni pizza igen. Så Anders, det er jo ikke på grund af pizzaen, at du bliver syg, vel? Det er på grund af, at de bakterier, der levede på pizzaen, de ikke matcher din naturlige tarmflora. Vidste du godt, at det kun er 10% af vores celler, som er kød og knogler og væsker og sådan noget om. Og de resterende 90%, det er faktisk bakterier. Jeg tror, jeg skal dø. Ej, Anders, det er da noget pjat. Dit immunforsvar, det arbejder. Og ved du hvad? Det skal du være glad for. Ja, fordi hvis det ikke gjorde det, så ville du allerede være død. Ja, og jeg vil være fuld fart afsted til at finde en ny mage. En med et godt immunforsvar, som ikke var død. Ja, det er sådan, du ved, survival of the fittest. Altså, Ida, kan du ikke bare have lidt ondt af mig? Jo, men det bliver du ikke rigtig rask af, Anders. Det, der virkelig ville hjælpe, det var, hvis du fik lidt af min tarmflora. Ja, fordi jeg er jo ikke blevet syg af at spise den samme pizza som dig. Det er faktisk også derfor, at nogle dyr, de spiser hinandens lort.